Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 8.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Også juleaften og nytårsaften og påske og fastelavn. Og så vil jeg blive rigtig glad. Så nu ved I også det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme. Imens at I husker det. Så nu ved I det. Så gå i gang med det samme med at like alle mine videoer på YouTube. Og det er vigtigt at I går i gang med det samme. Med at like alle mine videoer på YouTube. Så nu ved I også det.